Fenø Galleri, hvor længe har det eksisteret? Jeg kaldte det egentlig Fenø Billedværksted først, men det bliver jo det samme. Altså, det har eksisteret siden 1999. Hvor længe har du arbejdet med kunst? Når man kigger dit CV, så rækker det jo noget tilbage. Ja. Det er sådan en glidende overgang. Jeg har uddannet folkeskolelærer og arbejdet med billedkunst. Altså, folkeskolelærer kan føre til hvad som helst. Ja, det kan det jo. Førte det så herhen. Altså, jeg arbejder med billedkunst og har haft nogle rigtig gode undervisere der også. Og jeg har haft nogle fantastisk dejlige timer i skolen med børn og billedkunst. Og også andre fag, men især billedkunst. Jeg synes, det er fantastisk, når børn er de engagerer sig, ikke også, og du ved, roen sænker sig totalt, og man kan se, alle er helt optaget. Det er fantastisk. Altså, der startede det vel egentlig, ikke? Og så, så bliver man, så når ens små børn, de ikke længere er små, så får man jo også tid til at gå hen på og se noget på et kunstmuseum. Og for eksempel havde jeg en rigtig sjov oplevelse, netop i den periode, hvor jeg kom ind på Statens Museum for Kunst, og så kom jeg ind i et rum, og der var en stor træskulptur. Og så tænkte jeg, nå, jamen, det ligner da det, min farmor snakkede om. For min farmor besøgte sin bror i København, og broren havde en søn, som var kunstner. Og hun beskrev det der med, at han lavede mand og kvinde, og det var bare sådan en træskulptur, og det hed mand og kvinde, og hun kunne jo ikke se, det havde noget med mand og kvinde at gøre. Men det derhen, det var jo også mand og kvinde. Så var jeg jo hen og læse, og kunstneren hed Erik Thomasen, og jamen, det var faktisk så sjovt, fordi så pludselig kunne jeg jo sådan få det hele til at hænge sammen, ikke også? Min far og mor snak, og så den skulptur, som stod der. På et eller andet tidspunkt må du have sat det første penselstrøg på et eller andet. Ja. Hvornår begyndte det? Jeg underviste op på ungdomsskolen om aftenen. Og jeg havde lidt ondt af mig selv, da jeg skulle afsted derop. Det er klokken 7, vi var fra 7 til 10. Så et eller andet, og jeg synes jo altid, det regnede, når jeg skulle afsted, ikke også? Så jeg skulle hente stafelierne et andet sted. Der var faktisk rigtig meget praktisk arbejde omkring det, så det var, jeg synes, det var lidt surt. Så jeg tænkte, du må gøre et eller andet godt for dig selv. Og så meldte jeg mig til et kursus igennem Samvirke, 14 dage i akrylmaleri, i den nordlige del af Spanien. Og det var ikke så ringe et sted at komme. Nej, det var et godt sted. Og det var jo også, det var ude i en landsby med, vi boede på den lokale kro, og de lavede mægtig god mad. Og der var vin ad libitum. Vi havde det fint. Og samtidig kunne man blive undervist. Ja. Så blev vi jo fordelt ud i landskabet, og så kom vores underviser rundt. Det var faktisk der, jeg startede. Og så jeg tror, jeg kom hjem med 6 sådan akrylmalerier på den her størrelse. Ikke også? Og hvornår det har været? Det har været sidst 1900, hvad for noget? Sidst i 80'erne, tror jeg. Og så sendte jeg jo så et par stykker dem ind til Limfjorden, censureret. Og de to, to af dem. Så hang de jo der. En anden ting, som også havde grebet mig på en sjov facon, det var, at Kaj og jeg besøgte Japan i 1987. Og det var altså fantastisk. Og det, som egentlig blev ved at være fantastisk for mig, det var, at altså når de laver deres tus-ting, ikke også? Altså, når man ser den ældre japanske tus-kunst, og også hvis de laver deres skrifttegn med tus, det synes jeg er så smukt. Og da vi så kom flyttet til Venø her i, det gjorde vi i 92, så tænkte jeg, at de der træer, der står herovre på Venø, de er bare helt rigtigt tus. Det er lige til tus. Så jeg, den første par år, der tegnede jeg så mange træer og brugte tus igen. Og det var også, det er faktisk svært. Jamen det er svært at styre, at det brænder ud. Og det skal ligge der første gang, ikke også? Men det kan ikke nytte noget, at man står fedt i det, så er det dødt, ikke? Så det skal bare være, og det er jo den der hurtighed, som tusind bliver lagt med, ikke også? Det er fantastisk.
Det, og det er meget smukt. Man kan samtidig se det enkelte hår. Ikke også sådan, ja, det er godt. det kastede jeg mig ud i herovre. Da jeg faktisk startede med at... Altså, da jeg sluttede skolen der i 99, der var det de der træer og tusen og sådan noget, jeg gjorde. Altså, det er jo modigt at kvitte sit erhverv for at begynde at drive galleri. Det er jo ikke den store, måske ikke den store forretning i. Ej, jeg plejer gerne. Folk siger, at sådan med store undren kan du leve af det. Så plejer jeg at sige, at jeg er i hvert fald ikke død. Men altså, hver den første, der ser det lidt magert ud jo. Altså, det, altså nu er jeg en lykkelig folkepensionist, ikke også? Så er der noget på bankkontoen der den første, ikke? Men de første år var jeg også lidt hurtigere med til at være med i forskellige projekter og sådan noget. Så jeg var nu kan jeg ligesom koncentrere mig lidt mere om det, jeg kan bedst kan lide. Ja, om mit eget, men de første år, der var jeg sådan hurtigt til at være ude i nogle projekter og hæfte mig på og fik en lille smule tilskud til at være med til at lave noget. Så på den måde så skete der lidt. Hvad fik dig egentlig til det? Det er jo et skridt at tage. Ja. Det har ikke været noget, du fandt på sådan 19 år. Nej, det var det ikke. Jeg gjorde det i... Jeg stoppede... Faktisk havde jeg jo i... nu snakker jeg jo skoleår, ikke også? Skoleåret 95-96. Der fik jeg bevilget af Struer Kommune et uddannelsesår, og det var jo dengang, der var mange arbejdsløse lærere, og så det var bare en måde at få de gamle sådan smidt lidt ud, ikke? Og jeg blev smidt ud på sådan et kursus i København, og det fandt jeg selv, det hed Billedskolen, det lå på Jagtvej på Nørrebro, så, og Kai var konsulent og havde masser af konsulentarbejde i Sverige, så vi lejede os ind i en lille lejlighed på Nørrebro. Og så cyklede jeg hen på Billedskolen, og han tog bilen og kørte ud i sit konsulentjob. Det var også det var en fantastisk mulighed at få. Så det var sådan på et eller andet måde start til at begynde at tænke lidt mere sådan over, hvad der så egentlig skulle ske. Jeg fik selvfølgelig kurset for at vende tilbage til skolen og arbejde videre med det, jeg havde på kurset i, og det gjorde jeg også i 3 år. Ja. Ja. 2 måske. Nej, 3. Men så skete der det, at jeg havde en rigtig god barndomsveninde, som døde i 97, og min far døde, og min mor døde i 97. Og det var også, det er sådan lidt voldsomme ting på én gang, og jeg tror faktisk, det var med til at give det sidste skub. At jeg sådan kom til at tænke, jamen altså... Man skal huske at realisere de ting, man gerne vil, mens man er her. Ja, jeg tror faktisk, det var det. Det var det. Ja, det var det. Det var det. Det var sådan det. Det var lige sådan et voldsomt år på den måde. Ja. Så ja. Det dels det, at jeg havde baggrund i, at jeg havde haft det helt år, hvor jeg simpelthen havde kunnet modtage undervisning. Fik undervisning i tegning og i maleri og i skulptur. Helt grundlæggende. Og er meget dygtige folk. Så med det i kufferten der, ikke? Og så oplevelserne på hjemmebane her. De gjorde faktisk, at jeg tænkte, okay. Hvornår flyttede du til Venø? I 92. Og hvorfor gjorde du det? Ja, jamen det er også det er lidt skægt. Kaj og jeg har altid været glad for Venø. Vi har boet i Struer, mens vores børn gik i skole og sådan noget. Og jeg arbejder i skolen, og Kaj arbejder på Bang & Olufsen. Og det var et fint liv. Så sker der jo det, at ens børn de bliver så store, de flytter hjemmefra. Ikke? Og så jo, bliver huset... Gudske lov da. Ja, det kan man sige. Men så bliver huset altså så tomt. Ja. Ja, så flyttede vi så også hjemmefra. Og vi har set det her hus, mens bygherren boede i det. Og besøgte ham og hans kone. Og da vi så gik ud af døren og hoveddøren, så sagde vi til hinanden, ja, hvis vi nogensinde skal flytte til Venø, så skal vi bo i det hus. Ja, okay, det skal. Altså, ved I godt, det ligger bare sådan, ikke også? Så blev det til salg, og det var sådan lidt, vi var ikke lige klar endnu. Men så blev det salg igen. Jamen, så slog vi til. Ja, sådan ret hurtigt. Ja. Hvornår var det? 99. 99? Ja. Nej, 92. 92? Ja, 92. Ja. Så det var først senere, du begyndte at drive galleri her? Ja, det var så 7 år senere. Ja. Ja.
efter du gik forlod folkeskolen. Ja. Ja, rigtigt. Ja. Nogle af dine motiver har du fundet på Venø. Ja, mange. Ja. Ja. Kan jeg se. Ja. Det er en inspirationskilde også. Jamen, det er det. Jeg kommer aldrig til at male café-motiver. Og sådan noget. Mennesker på malerier interesserer mig tilsyneladende, ikke? Altså, det, jeg mener nok, at mennesker interesserer mig, men at male det som, og lave det som motiv, det gør det ikke. Det, som jeg bare bliver ved med at falde tilbage til, og som jeg nok bliver nødt til at være lidt trofast overfor, ikke? Også det er simpelthen at komme ud i naturen her eller andre steder, og så er det måske ikke lige præcis farven, der er derude, men det er den, det mønster eller den grafik, der er derude, ikke også? Altså mønsteret i træerne eller i græsset eller hvad det er, ikke også? Det er lidt nørdet, men det er sådan, det er. Det er lidt nørdet, det er det altså. Det synes jeg er rigtig spændende. Så det bliver det, jeg forfølger på forskellige måder, ikke også? Ja. Ja. Så, og så er der også, og så går jeg og spørger mig selv, jamen, det der naturfrik, halløj, er det ikke bare dig, der har det sådan? Men der kan man jo alligevel, altså, det er det jo ikke. Nej, altså, du angriber det jo også anderledes. Altså, du går meget op i form og farve. Ja, i stedet det for det naturalistiske. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Ja. Altså, det der, det er jo så noget ild og sådan noget, ikke også? Det er et maleri, jeg har lavet ud fra et stykke grafik. Altså, det var grafikken, jeg lavede først, det går så. Ja. Ud fra den serie lavede jeg nogle malerier, og det der er et af dem. Det ligger en del over tilbage. Ja. Men det er rigtigt, det er sådan, det er faktisk meget formen og farven og mindre fortælling. Og derfor er jeg måske lidt glad for de to deroppe, for der har jeg fået puttet en fortælling ind i også, ikke også? Det var man ikke tør for motiver her på Venø. Det er jo en lille ø. Ja, det er det. Men ved du hvad, hvis man går op i hver eneste lille kvadratcentimeter ned i buskene og i træerne og i marken og i græsset, så er der jo mange motiver. Står vi her ved noget grafik. Ja. Du er meget glad for grafik i øjeblikket. Ja, det er rigtigt. Men have flere forskellige teknikker. Ja, det er rigtigt. Prøv at fortælle lidt om dem. Ja, altså jeg kan jo bare starte, hvis jeg må starte helt op det hjørne der. Det er jo helt enkelt sort-hvid grafik. Og det er kolografi, altså teknikken hedder kolografi, og det er lavet på en papplade. En ganske tynd papplade, som er glat på den ene side, og så skærer man ned i pappladen og trækker det øverste lag af pappet af, og så bliver pappet jo ro der. Mm. Og hvor der, man ikke har skåret noget væk, der er det glat. Og når man er færdig med at skære pladen, så bliver den behandlet med shellac, så den bliver lidt hård. Og så bliver den sværtet ind og tørt af. Og så bliver det faktisk sådan der. Og det er lavet på pap. Og det er fantastisk, at det kan blive så flot. Det har jeg jo aldrig nogensinde forestillet mig. Det der er noget helt andet. Det er noget helt andet. Det er faktisk også på pap. Men der opdagede jeg jo så, jamen det der pap, det er sørme så nemt at klippe i stykker. Fordi jeg er jo vant til at arbejde på kobberplader. Og der får jeg jo den rigtige størrelse hen fra kleinsmederen, ikke også? Og så kan jeg jo ikke gøre mere ved det, andet end slibe det, eller så bliver fint og glat og ridset det og sådan noget. Men så pap, der kan jeg jo bare lige tage min saks. Selvfølgelig kan jeg det. Og så begyndte jeg at sætte forskellige størrelser sammen. Og det synes jeg var rigtig spændende, altså få det sorte til at stå i forskellige svage nuancer i sort, og lægge sådan et lille tryk ind der. Så jeg arbejdede længe sådan på det der lange format og lagde forskellige plader ind. Det er et billede fra påskeudstillingen sidste år.
Det var rigtig godt. Det er Venø. Det er Venø. Ja, det er Venø tæt på og lidt længere væk, ikke? Det der, skal sådan ligesom i mit hoved illustrere alt det, der ligger hernede i bunden. Ja, det er Venø. Det, jeg kaldte den der serie for Øen og Fjorden, så det er Venø. Og så bruger du farver på de andre? Ja, så er det jo også meget tit, jeg laver flerfarvet tryk. Sådan et som det der, det er jo lavet af, der er to trykplader. Den bageste er med grøn sværte, og den forreste er med sort.